Velkommen til sangduellen. Og hvad er en sangduel? Jamen, en sangduel, det er en nyskabende, inddragende måde at skabe politiske debatter på, hvor de danske sange er udgangspunktet og gnisten for samtaler mellem to politikere. Og hvor vi så i fællesskab synger disse indsigtsgivende danske sange. Man kan simpelthen sige, at vi her, at politikerne diskuterer politik gennem sang, og vi synger alle sangen med på melodien. Men inden vi præsenterer de to duellanter her, så skal vi lige have en stor tak til vores samarbejdspartner, som har gjort det her arrangement muligt. Det er blandt andet Rosa Mai Lilleth fra Think Twice Communication. Og så er det fra Vallekilde Højskole, dagens pianist og underviser på Vallekilde, den fantastiske Thomas Vigild. Mit navn er Anders Hård, og jeg er fra Nationalmuseets Musikmuseum, og jeg er dagens sangvært. Og lige inden vi starter med at for alvor gå i gang, så skal jeg lige huske at sige til alle sammen sådan en lille huskepros. Når vi synger, så skal vi stå op. Det giver bedre pondus i stemmen, og det lyder simpelthen bedre. Ja. Vi har besluttet i fællesskab, at inden vi introducerer de to herrer her, så vil vi simpelthen starte med en sang. Og den skulle meget gerne være gået rundt. Hvis der er nogen, der mangler, så har jeg Rosa Mai her med nogle flere tekster. Jeg kan sige, at den første sang, vi skal synge, det er Danmark, nu blunder den lyse nat. Og den er skrevet af Thøger Larsen 1914. Og sangen den rummer en rig mosaik af stemningsmættede sansninger. Registrering af duft, syns og lydindtryk, som hører sommeren til. Sangens poetiske afsæt er en hyldest til naturprocesserne. Den hellige urkraft i klodens kredsløb. Planternes vækst og dyrs og menneskers formering. Lærkerne har sunget om det i 1000 år, og lykken er i den her sang lys, mild og legen for aldrig ende. Vi skal lige runde melodien, som er skrevet af Oluf Ring i 1922. Der kan man sige, at tekstens ligefremme fortællende karakter kalder ikke på en melodi med store udsving, men derimod en jævn fremadskrivende bevægelse. Næsten ingen store spring forstyrrer bare fortællingen, og den bliver sat godt i gang i hver strofe af den unisone, det betyder enstemmige start. Melodien er som digtet, og sommeren er den selv, ikke deklamerende, ikke poserende, men blid og nedtonet. Thank you.
Kan I høre derude? Nå, nu var den der igen, så kunne I høre det. Perfekt. Ja, vi har jo haft sparerunde her på stedet, det mærkes. Nå. Ja, all right. Hvis ikke, så må I bare råbe lidt højt. Mm. Er det okay? Ja. Jeg skal sige, vi har en håndholdt mikrofon, og I må meget gerne stille spørgsmål, hvis I skulle have noget andet presserende undervejs her i vores lille seance. Nå, jeg skal måske bare lige tage den. Sluk den her godt, i stedet for. Den lyder virker nemlig. Sådan der. Jeg skal byde velkommen først og fremmest til Tommy Ahlers, som sidder herovre. Tommy er medlem af regeringen for Venstre og uddannelses- og forskningsminister. Tommy har været uddannelses- og forskningsminister siden 2018. Og før det, så har han været serieiværksætter og har investeret i alskens ting og på musiksiden blandt andet været involveret i firmaet Play with a Pro. Og glad for sang og musik. Yes. Nemlig. Right. Det er godt. Her ved siden af mig sidder Rune Lund. Rune Lund er medlem af Folketinget for Enhedslisten og blev første gang medlem af Folketinget i 2005. Rune Lund startede sin politiske karriere i Operation Dagsværk og Danske Gymnasieelevers Sammenslutning. Rune Lund er finansordfører og skatteordfører og har gul bælte med streg i karate. Ja. Yeah. Og fandt vi ud af lige, vi gik på, en erfaren blokfløjtespiller. Ja. Yeah. Kan du spille efter noget? Ja. Yeah. Fantastisk. Jeg troede faktisk på et tidspunkt, at jeg skulle leve af at spille blokfløjte, men det endte ikke der. Så blev jeg medlem af Enhedslisten, så var det slut. Så. Jeg har spillet i 17 år, faktisk. I 17 år alligevel? Ja. Jeg er ikke så meget de sidste 10 år, på grund af tre børn, men ja. Ja. Var der et forbud? Kan I høre mig? Var der et forbud i Enhedslisten om at spille blokfløjte, for det var for finkulturelt? Det tror jeg ikke. Okay. Jeg har aldrig blevet smidt ud nogen steder i hvert fald. Ja. Ja, men jeg kan jo forstå, at det gælder for jer begge to, at musik betyder meget for jer. Ja. Du er jo citeret i et radioprogram fra 2018, der hed Vis mig din sang, skat, at musik og poesi er hamrende vigtigt. Jamen, ja. Poesi har jeg måske ikke sagt. Det tror jeg ikke, jeg forstår så godt, men sang, fordi jeg kommer fra et hjem, hvor vi sang meget, har gået på en kristen efterskole nede i Sønderjylland, og så ender det bare med at fylde meget, og for mig, bare det her, når vi, jeg var måske lidt træt, inden jeg kom ind her, det er lidt hårdere før valgkamp, var i TV2 News klokken 6:10 i morges, ikke? Og så bare det, vi kom og stod og sang Danmark, nu blunder den lyse nat, så kan jeg bare mærke, at der kommer noget energi ud af det, og der er et eller andet fælles om det, og det synes jeg er noget smukt, den sådan danske sangskat kan. Det var det, jeg mente med det. Vi har prøvet i nogle møder inde i ministeriet, havde de faktisk en ret fin tradition, det er uddannelse- og forskningsministeriet, ikke? De har faktisk en tradition om, når de har sådan månedsmøder eller noget, så startede de med en sang, da vi havde vores Kolding-møde, hvor alle forskningsverden, uddannelsesverden, rektorerne var der, der startede vi også med at synge en sang hver dag, når vi startede det der møde der. Og jeg synes, det kan noget. Det er en smuk sådan bekræftelse om et eller andet fællesskab. Så fællesskabet er simpelthen sådan helt toneangivende. Og det gælder også her. Ja, jeg synes, det er dejligt at synge. Man bliver så godt humør. Jeg er også en af dem, der går og synger med radioen derhjemme og sådan noget. Ikke? I hvert fald, når jeg er alene hjemme. Så det betyder meget for mig. Musik har fyldt meget af mit liv. Og jeg elsker musik og godt lide at høre musik. Og jeg ville ønske, at jeg kunne spille lidt mere. Havde mere tid. Ja. Du praktiserer stadigvæk? Det tror jeg ikke, jeg kan sige. Jeg spiller simpelthen for sjældent til, at jeg kan sige det. Jeg hiver den frem en gang hver halve år, desværre. Det bliver ikke mere. Altså. Nå, men nu hører vi så, at fællesskabet, og det der med, at det giver endorfiner i hjernen, eller i hvert fald bliver godt humør af at synge, det er sådan en værdi i sig selv. Og nu har der været, nu vi taler om uddannelse, har man jo nogle gange talt om, at musik som en disciplin er godt for mange andre ting. Men der var en Hans Günther Bastian i Tyskland, der vist nok næsten konkluderede, at man blev klogere af det. Og spiller og så videre. Og så er der jo nogle specielt musikgymnasielærer, har jeg hørt, der har sagt, jamen, er der ikke en værdi i musikken og kunsten i sig selv? Skal det være en hjælpedisciplin? Eller hvad? Om det skal være en hjælpedisciplin, sådan at altså man kan sige, faget skal være et understøttende faktor for mange af de andre mere hårde fag.
Jeg er helt med på, at musik sagtens kan noget i forhold til at få hjernen til at fungere på en anden måde. Det tror jeg på. Jeg har prøvet, når jeg har bygget teknologiselskaber, så har jeg set en sjov sådan korrelation mellem, at dem, når du kan finde ud af, når du er virkelig dygtig til at programmere, så er du også matematisk dygtig. Mm. Og mange af dem havde faktisk også nogle sådan ret sådan musikalske talenter, mm. Så i et af firmaerne, jeg har bygget, der havde vi nærmest sådan vores eget band, der gik ret meget op i musik. Så der er en eller anden korrelation mellem, for eksempel, fordi musik er også et system, ikke? Et eller andet sted er det et matematisk system, ikke? Og dem, der sådan er fascineret af det, de er også med at kunne det. Så jeg tror absolut, jeg køber helt klart præmissen om, at det sagtens kan have nogle effekter på andre ting. Mm. Jeg har ikke sådan en klar holdning på, om det så skal fylde mere. Jeg gad godt, faktisk Dansk Folkeparti har et forslag om, at vi kiggede lidt på sådan meritlærer, altså i forhold til, at vi kunne tage folk, der har gået på musikkonservatoriet, og give dem en nemmere adgang til at komme ud og undervise på vores folkeskole. Så nu synes jeg, det er en fin idé at kunne bruge det mere. Ja, men jeg synes, vi måske skal kaste os ud i det, fordi vi kommer lidt dybere ned, når vi ligesom kommer ned igennem lagene her. Og vi skal simpelthen starte med dig, Tommy. Ja. Nu skal jeg selvfølgelig finde den rigtige frem. Den ligger her, sorry. Det er nemlig livstræet, du har valgt. Den blev komponeret på en højskole. For Silkeborg Højskole lige præcis, hvor de har et stort vævet tapet af Yggdrasil. Hvad betyder den her sang for dig, siden du har valgt den? Hvad siger den? Jamen, for mig, altså, jeg tror, det siden den gang, jeg helt sikkert sunget den første gang i 80'erne, et eller andet sådan kristen ungdomslejr. Og for mig at se, der den måde, jeg synes, den kan noget i dag, det er dels omkvædet, synes jeg, er meget tydeligt på, at vi lige skal løfte blikket lidt og se verden som en, der har en masse muligheder. Og det er også sådan, der hvor jeg nok sådan kan have en ret stor sådan frustration, når jeg er ude på for eksempel uddannelse og ude at snakke med unge, det er, at mange ser alle de her muligheder som et eller andet, der stresser og presser, i stedet for, at det er nogle muligheder, man godt må træffe et frit valg i. Og det synes jeg, det er den her sang, kan det minde os om, at det er altså, verden er egentlig ret sej, og man har en masse muligheder, det skulle nøde presse en. Så synes jeg også, den handler om noget med viden, altså for mig er der også noget kundskab i den her sang. Men der er også sådan en linje, som der er så meget, der kan trykke og gøre dagen trist og grå. Altså, man bliver jo også stærkere den modgang på en eller anden måde. Det er jo noget, man skal opleve. Jo, men man skal også se, at der er noget, altså man skal også tro på, at der så er noget at gå efter. Der er et eller andet, der er værd at kæmpe for. Og det er sådan, det er det, jeg synes, den kan. Og så også i forhold til en anden diskussion, vi har lige i øjeblikket, som handler meget om altså, jeg tror, mange leder efter et eller andet, det er sådan et formål, og det synes jeg også, den her sang berører, for eksempel det der værste, der handler om, at folk bliver fattige og arme, tænker kun på tidsfordriv, og der er så mange, der slaver af sit job og sin tid. Og, altså, jeg mener, man som menneske har et eller andet ansvar for at beslutte, hvad vil man bruge sit liv på, og det jeg nogle gange har sagt, når jeg har været ude, det har mere været som iværksætter ude og holde foredrag, det har meget været den der med at sige, der er kun tre ting, man sådan skal gøre i sit liv, ikke? Det er, at man skal have noget at spise, man skal sove, og man skal have sex. Og nogle gange virker det, som om vi glemmer lige præcis de der tre ting, ikke? Og så tror alle de andre ting, vi skal, ikke? At det, vi pludselig skal i vores liv, det er, hvad sådan sociale normer beslutter rundt omkring en. Og det synes jeg, den her sang er en sådan god påmindelse om at sige, man har også et ansvar for at beslutte, hvad man vil. Og det skulle vi gerne skabe nogle rammer for, man kan, det synes jeg, vi gør. Men nogle gange så virker de rammer måske ikke helt. Det er sådan, derfor jeg synes, den her sang er sjov at synge. Du siger søvn, mad og sex. Ja. Nu står der en meget, meget ligesom centralt ord i den her idé, i ritualet, eller om, som så hedder retteligt, men omkvædet her, nemlig legen. Hvor vigtig er legen egentlig? Jeg synes, leg som i, at man tillader sig selv at blive ved med at være nysgerrig, og man tillader sig selv at blive ved med at have det sjovt, uanset hvad det er, man laver, det synes jeg er super vigtigt. Altså den der, man skal gerne, de steder i vores uddannelsessystem, hvor vi egentlig går galt, fordi man kun får et fokus på karakter og gennemsnit, og glemmer, at læring ikke er en konkurrence, men læring skulle netop være drevet af nysgerrighed og lysten til at lære noget nyt. Jamen altså, det er også et eller andet sted at lege og ture det synes jeg er super vigtigt. Og ture det er et godt lille afsæt til, at vi nu synger livstræet, tak, som kommer her. Thank you.
Ja. Vi må godt sidde igen, hvis vi har lyst. Der er ingen tvang. Ja, ja. Insisterer bestemt ikke. Nu er det sjovt, Rune, nu fik vi jo snakket lige lidt omkring de forskellige vers. Der var noget om lejen, og der var noget om de menneskelige basale behov og så videre. Men så lægger jeg jo lidt mærke til, at I alligevel prikker lidt til hinanden, da vi når til verset omkring en kamp om magten. Det er jo det, det handler om. Eller... Der bliver kæmpet bare, hårdt. Det er bare på en utrolig civiliseret og hyggelig og meget melodisk måde lige nu. Det er bestemt også meningen. Ja. Og nu var den her krank omkring livstræet. Og nogle af de ting, der gør os, der er vigtige for os mennesker, man skal huske på. Den sang, du har valgt, den hedder jo så Barndommens Land. Ja. Hvad er det med den, som er vigtig, synes du? Hvorfor har du valgt den, må man spørge? Jeg har valgt den, fordi jeg synes, den er rigtig god. Så kan jeg det også gået op for mig, at jeg elsker Benny Andersen. Når Benny Andersen, det er ligesom med Kim Larsen nogle andre ting, det er bare barndom, ikke? Og det minder mig om en god barndom, og det, Benny Andersen, han minder mig om min barndom. Og det synes jeg er rigtig dejligt. Og så er der også det interessante ved den her sang, at den er jo faktisk, den er jo nærmest en opsummering af Enhedslistens partiprogram og vores valgprogram og den aktuelle politiske situation, vi står i. Fordi, vi kan jo tage det lidt dernede af, hvis det er. Ja. Endelig, meget gerne. Ja. Altså, barndomsland, det handler jo om at skabe de optimale rammer for et godt børneliv. Og en af de måder, det er jo blandt andet at sikre, at vi som forældre har tid nok til vores børn. Og en af måderne at gøre det på, det er jo at se på, om ikke det kunne være muligt at arbejde hen imod en 30-timers arbejdsuge, så vi kunne have mere tid til vores børn og hente dem lidt tidligere i daginstitutionen. Så er det jo også hele spørgsmålet om minimumsnormeringer, fordi når ikke de er sammen med os, så skal de jo have et godt børneliv i børnehaven. Og der synes vi jo, det har vi kæmpet for i mange år, at der skal være mindst, eller maksimalt 3 børn per voksne i vuggestuen og dagplejen, og maksimalt 6 børn per voksne i børnehaven. Og det er jo noget, som vi vil fremføre som et krav. Det synes jeg også hænger meget godt sammen med det her. Og så har der jo også, og så er vi nede i vers 4, så har der jo været rigtig meget fokus på, hvordan sygeplejerskerne og lægerne, de skal løbe stærkere og stærkere for, at det hele kan hænge sammen. Og der er utrolig meget nedslidning. Og der må man bare sige, jeg vil bare rigtig gerne have, at der er nok ressourcer til, at jeg bliver lappet sammen. Og der er nogen, der puster lidt på skrammen, hvis jeg kommer til skade. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at der også er det i vores sundhedsvæsen. Og gennem hele sangen, så kan man jo også se, hvordan at der er meget fokus på biodiversitet, og at der er ordentlige vilkår i naturen. At der er både regnorme og bier og fuglefløj, og det er jo noget, som vi går utrolig meget op i. Og sidst, men ikke mindst, vi har en mand, jeg er blevet voksen, jeg fylder 43 næste gang, og jeg har lyst til at love solskin og dejlige skove, men der er jo lang vej igen. Både i forhold til valget, som jo varer 2 uger endnu, men så skal vi jo også i gang, hvis der kommer et nyt flertal efter Folketinget, med at forhandle den nye politiske retning, når der kommer et nyt flertal, forhåbentlig efter valget. Så jeg synes måske, at den her sang, den summerer det meget godt op. Det var den lange forklaring. Det var en god, ja. Det var en ganske god forklaring. Ja. Jeg tænker, nu er det jo nu er det sådan en sang her, den siger måske også et eller andet sted om det der med at miste noget af det lejende, for at vende tilbage til det, vi sang i Danmark, du blunder den lyse nat. Det der med, at man ligesom med fluen er blå, og det hele er på en eller anden måde dejligt, nu er det måske et forkert ord at bruge, men i mangler bedre, ikke? Mister vi noget? Eller er det intakt? Nu tænker jeg, jeg ved, at I jo begge to iværksætter, det jeg måske centrerer om, det her, er der et eller andet lejende element, trods alt til stede? Tommy, du var inde på det. Jo, jeg håber da, at det lejende, altså der tror jeg, jeg har det lidt ligesom Tommy, at hvis man nu kan blive ved med at lege og have det sjovt, og have det godt med det, man altså bevarer drømmene og det mystiske og det fantastiske, og bevarer optimismen og håbet og altså det synes jeg også er vigtigt. Og i hvert fald også sikre, at vores børn har de ordentlige rammer. Mm.
Og så var der faktisk en enkelt ting, jeg lige glemte at sige før. Fordi der er jo også en, i vers 5 er der også en meget aktuel, meget aktuel vers i forhold til børnene op på Sjælsmark, som jo hedder, verden er stor, kaldes moder jord. Der findes børn, der må flygte, men du har intet at frygte. Det kunne jeg jo godt tænke mig, at vi i højere grad kunne fortælle også til børnene op på Sjælsmark. Så både danske og andre børn, de kan have en tryg barndom, så længe de er her i Danmark. Det skal i hvert fald ikke gå ud over nogen børn, hvad deres forældre foretager sig eller ikke foretager sig af handlinger. Og det skal ikke være myndighederne, der gør, at børn ikke kan have et ordentligt liv her i Danmark, synes jeg. Med de ord synes jeg næsten, vi skal synge den næste sang, Barndommens Land. En fantastisk dejlig sang. En masse håb i. Det, jeg synes... Ja. Oh, ja. Nu er vi jo nået så langt i programmet, at vi måske skal høre, om der er nogen fra salen, der har et spørgsmål. Tænd den. Rune Lund eller Tommy Ahlers? Noget, de brænder inde med. Ja, der er noget hernede. Jeg hedder Henrik Bækgaard, det er til Tommy Ahlers. Jeg vil gerne høre dig definere din forståelse af dannelse. Og så vil jeg derudover gerne høre, hvordan du tænker, at det kan komme ind i det fagområde, du beskæftiger dig med som minister. Thank you.
og enhedslister og alle mulige andre danskere. Det samme er det med vores virksomheder, det har bygget der nogen før os. Vi har mere respekt for det, samtidig med, at vi også tror på, at vi selv gør det bedre og skabe en bedre verden. Altså, det er for mig sådan et brint, sådan et dansesbegreb om sådan en tilgang til tingene. At vi aldrig bare fik sådan en tilgang, hvor man siger, den her verden, det er bare en, der sidder og accepterer, som måske forstås, men aldrig ændres, hvis vi er ved med at være den. En af de ting, jeg ikke er kommet komme videre med i min tid som minister, det var min forgængers, Søren er jo en rigtig dannelsesmand, ikke Søren Pind, ikke? Og han kunne virkelig tale om det her begreb meget mere, end jeg kan. Og han havde nedsat en inspirationsgruppe, fordi han til at kigge på, om vi skulle have filosofikum tilbage på vores videregående uddannelser, ikke? Især universiteterne. Og hvis man, I skulle tage og læse den rapport, det er nogle ret spændende tanker. Jeg ved ikke, om det er præcis i den form, men det der med at have noget grundelement i vores videregående uddannelse, som havde det der lidt med at forstå sådan historien. Fordi for eksempel videnskabsteori som element, det handler jo også om noget kritik af, at det, du bliver lært i dag og får at vide, det er nogen andre, der har fundet ud af, at du kan også selv finde ud af noget, og du må også godt udfordre det. Og det synes jeg var sådan en fin sådan princip inden for sådan, hvad skal man sige, akademisk disciplin. Så der tror jeg godt, det kan fylde mere. Og så i forhold til det der dannelsesbegreb, det der med at kunne udfordre verden, der kan jeg godt tænke mig, det lyder måske sådan lidt at snakke dannelse, men iværksætteri, at det kommer til at fylde mere. Fordi det tror jeg lidt indeholder, altså iværksætteri er ikke kun at starte en virksomhed. Iværksætteri er også at lave nogle ting. Det kan være socialt, det kan være i forhold til klimaet, det kan være i forhold til kulturen. Og det kan også godt have flere, fik den dose ind at sige, du kan også tage et initiativ, du kan også gøre noget. Ja. Er der flere spørgsmål fra salen? Ikke lige umiddelbart. I må godt sidde og summe lidt over det. Det kan være, der dukker noget op. Nå, men nu hvor mikrofonen alligevel ligger over ved dig, Tommy, så skal vi jo til anden runde her, fordi du har nemlig valgt en sang til Rune. Og du har valgt De Smukke Unge Mennesker. Ja, jeg skal stadigvæk endnu en gang beklage de tekniske udfordringer, vi har. Jamen, den næste sang, det føles altså noget af det, jeg synes er interessant ved den her, det er faktisk, den er skrevet i 1988, ikke? Før vi havde iPads. Og så står der noget om digitale vuggestuer, ikke? Jeg ved ikke, om det var det, han havde forudset, men det synes jeg virkelig er så ærgerligt, at vi har en tendens til, jeg skal ikke sige mig selv fri for det, jeg er svært ved at finde ud af, hvor det er, mine børn er nu 8 og 11, men iPad'en kommer, så da min datter, som nu er 8, hun var ganske lille, og den fik hun altså nogle gange lidt som en digital vuggestue, og det er altså farligt, og jeg synes, det her er en fin sang, som lidt minder os om, at selvom teknologi kan bruges til meget fornuftigt, så skal vi også være kritiske over for, hvordan vi bruger det. Både i forhold til vores børn, i forhold til vores virksomhed, i forhold til privatliv, i forhold til data, i forhold til den offentlige sektor. Jeg er kæmpe optimist, så er det i forhold til, hvad teknologi kan bruges. Jeg har bygget 3 teknologivirksomheder, investeret i mange af dem. Men jeg synes også, at de sidste par år har været sådan en reminder til at sige, lad os lige have en diskussion om det her også. Lad os lige passe på. Lad os huske etikken, moralen, anstændigheden omkring de her ting. Og få de danske værdier med, ikke? Så det var ikke sådan en dårlig ting. Jeg har det med at give gode ting videre til mine medmennesker, så det er en god sang, jeg gerne vil give videre til dig, Rune. Tak. Og så synes jeg, alle Kim Larsens sange er fantastiske, så det er en anden grund til at synge den. Ja, han er jo en troubadour, må man sige. En nationalskjald. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig at spørge dig, fordi at nu er vi... Den her handler om de unge mennesker, og netop lige ind i de digitale vuggestuer, som jo i en eller anden profeti, der på nogle områder er gået i opfyldelse. Jeg kender det fra min egen private front, hvor man nogle gange stikker den firkantede pædagog, fordi man er træt. Betyder, altså, det handler vel også om os som mennesker. Det der med, at tingene går så stærkt. Det er vel også et opråb til at tage det roligt. Går det for stærkt, Tom Ellers? Ja, nej, for det er lidt tilbage til min kommentar omkring det der med livstræet, at vi har sådan nogle valg, vi kan træffe. Og det må vi godt lige stoppe op og tænke over, så måske går det for stærkt, hvis vi ikke får tænkt over det, og bare ligesom accepterer præmisser, der bliver lagt ned over os som sociale normer, men ikke selv stopper op.
Bare sådan et eksempel, bare for at dele det med jer. Der findes mange rigtig dygtige unge studerende derude. Når vi så kigger på de dygtige, de rigtig dygtige, der kommer ud fra gymnasiet, dem, der har de høje karakterer, så 25% af dem, der har over, jeg tror, der over 10 i snit, de vælger at læse til læge eller læse til psykolog. Og det er ikke fordi, jeg nødvendigvis tror, 25% af dem har lyst til det, men de vælger ud fra en norm, der hedder, at hvis du har et snit, der er så og så høj, så skal du vælge de her ting. Det er jo ærgerligt, det er sådan lidt et udtryk for, at man ikke tør ikke gå imod strømmen, man tør ikke træffe sin egen valg. Jeg læste en artikel med en pige, som havde 11,2 i snit, som så har valgt at blive folkeskolelærer. Vi har brug for mange forskellige typer, der går ind af folkeskolelærer. Også nogen, der er bogligt rigtig dygtige. Hun skulle forklare og forsvare til så mange af sine venner, at hun har valgt, fordi hun nærmest har spildt sit snit. Og de der normer, vi lægger ned over hinanden, dem synes jeg, altså dem skal vi også, dem skal vi passe på med. Jeg tror til, nu sidder der nogen i alle aldersgrupper her, og bare lige, der er et udtryk, som jeg kan ikke helt finde ud af. Det var et album, Scarlet Pleasure, for 2 år siden, tror jeg, kom et album, der hed The Youth is Wasted on the Young. Og det er jo et ret smukt udtryk, ikke? Især sagt af en gammel mand, og det, man kan ikke finde ud af, om det er Oscar Wilde, der har sagt det engang. Men det betyder, det er jo, at man godt kan sidde, nu er jeg 43, du bliver 43 lige lidt. Vi kan godt sidde og kigge på ungdommen nu til dags og sige, ved I, hvor mange muligheder I har? Er I klar over, hvor godt I har det? Og det er det betyder lidt, det der med, the youth is wasted on the young. I fortjener slet ungdommen, hvis I ikke forstår at værdsætte den, ikke? Og det er ikke sådan en gammel, det er ikke en negativ løftet pegefinger, men bare påmindelse om, I har det, I burde lege i himmelvælvingens port, eller hvad der står i den første sang. Men med disse ord, så synes jeg, vi skal synge De Smukke Unge Mennesker. Jeg tror, det bare var Rune, der skulle synge. Hvis man endelig lige skal tolke lidt politisk ind i det her, så er det, at vi også sammen med Enhedslisten endelig har fået afskaffet hurtigstartsbonussen.
Hurtigstartsbonussen, den har vi afskaffet. Og så har vi sagt i dag, hvis vi kan finde pengene, at vi er også nu med på at afskaffe uddannelsesloftet, som er den store diskussion i dag. Og det er jo, hvad de vil med livet, det kan de unge godt selv forstå. Vi kan godt finde nogle penge. Vi ruller lidt af jeres skattelettelser tilbage, sådan hjemme. Men det er dejligt. Har du haft en finger med i spillet? Det kunne man godt forestille sig, ikke? Ja, det er dejligt. Det er et godt træk. Så får vi også afskaffet det. Det er oppositionen jo det enige om i forvejen, men nu er der endnu flere, der vil. Det er skønt. Ja. Ja, ja. Nej, så var det. Ja, det driller. Ja, det er godt, vi har den her med. Den er rimelig pålidelig. Men Tommy Ahlers, bare lige for at knytte en kommentar til det. Du har jo på et tidspunkt sagt, i øvrigt også i selv samme radioprogram, vis mig din sang, skat, at livet er noget rod. Og det er, uddannelserne skal være noget rod, fordi det liv, man kommer ud til, er noget rod. Er det sådan, man skal tolke ind i det, at det er en måde at imødekomme det rodede liv? Ja, det er det. Altså, hvis vi skal snakke om uddannelsespolitik, så er vi gået et sted fra, hvor vi engang i nullerne lykkedes med at få rigtig mange ind på vores videregående uddannelser. Og så tror jeg, at vi måske sådan politisk, jeg sad jo ikke med der, blev lidt bange for, at bliver det her for dyrt, og så lader vi en masse, hvad skal man sige, regler ned over det. Og nu det, jeg gerne vil sige, det er, vi må godt have nogle regler, men vi skal også vise lidt mere tillid til de studerende. Og det har vi gjort med mange af de her ting. For eksempel også det der med, at man kan stoppe efter sin bachelor og være ude og arbejde nogle år, og komme tilbage igen og læse videre og have en garanti på det. Så ja, det synes jeg faktisk, at det er et udtryk for. Også at man kan kombinere flere ting. Man skal ikke læse det samme i 5 år, og så arbejde med det i 40 år. Man kan godt læse noget i 3 år, ud og arbejde nogle år, læse lidt noget andet på sin kandidatuddannelse, og så komme tilbage og læse, og så og arbejde, og så læse igen måske senere i livet. Ikke? Det er det, det er et udtryk for, ja. Og livet er ikke, altså det lyder helt negativt, livet er noget rod. Jeg siger bare, livet roder. Man kan godt fortælle en historie bagefter, om nu skal I høre, hvordan jeg planlægger mit liv. Så tænker jeg, skulle være jurist hos McKinsey, starte nogle virksomheder og så blive politiker. Det er jo ikke nogen, det er jo ikke planlagt, så livet er noget, der sker, og det må uddannelse også godt lidt afspejle mere, i stedet for, at man tror, man skal planlægge et helt liv. Ja. Rune Lund, hvordan har du det også? Har du også tillid til de unge mennesker og til uddannelsessystemet som sådan? Jamen det har jeg da, og måske er livet noget rod, men valgkamp er jo virkelig også noget rod, kan man sige. Og jeg tror, at det har været overvejelsen i Venstre, at en lang valgkamp, det ville være gavnligt for de blå. Men i forløbet, så synes jeg mest, det gavner de røde, fordi altså, siden valgkampen er startet, så vil vi have velfærd, der følger det demografiske træk, og så skulle uddannelsesbesparelserne på 2% stoppe, så nu skal uddannelsesloftet skrottet. Jeg tænkte, hvad hvis man laver sådan en valgkamp, der varer endnu længere? Kan vi så, hvor ender vi så til sidst? Så det er, men så der er, altså, men ja, så er det. Ja. Altså, vi regner jo med, at grunden til, at nu havde vi så 2 uger, med, hvor nogle af de der ting skete, og vi glæder os sådan til, at I begynder at foreslå en masse, hvad skal man sige, at trække nogle af alle jeres forslag om skattestigninger tilbage her de næste 2 uger, så vi ligesom får et eller andet, sådan en, hvad skal man sige, kommer fra begge sider der. Det glæder vi os til. Det tror jeg ikke kommer til at ske i samme omfang. Jeg tror, vi går til valg på den politik, vi nogenlunde har stået for de sidste 4 år, og bygger videre på det. Men der kommer helt sikkert udspil her i valgkampen, som du jo så sikkert får mulighed for at forholde dig til. Ja. Ja. Jamen, nu er vi jo nået her til i vores seance her, hvor jeg bider mærke i noget lidt symbolsk i, vi nu står op. Nu kunne vi jo lige snakke lidt mere valgkamp, og så kan det nok være. Og apropos, jamen det kan vi jo, og det er helt op til jer. Jamen, så vil jeg også, så i så fald. Fordi når vi nu taler symboler, så er den næste sang, som du har valgt til, Tommy. Som Tommy jo har kaldt nu her en historisk sang. Den er jo rimelig symbolladet, må man vel sige. Det er jo sangen, når jeg ser et rødt flag smælde. Hvad betyder den sang? Eller, og måske også stille spørgsmålet, hvad værdi har den sang i dag i dagens samfund? Jeg synes, det er en meget smuk sang. Jeg må tænke, da det her arrangement skulle starte, og jeg kunne vælge sangen, så tænkte jeg, at det kunne være sjovt at høre Tommy stå og synge internationale.
Og så tænker jeg, det var nok lige for meget det gode. så jeg tager en lidt mere poetisk og blødere variant i form af, når jeg ser et rødt flag smelte, som, hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg er en bedre sang. Den er meget smukkere, den er mere poetisk, den er meget mere, tager udgangspunkt i mennesker. Altså en smuk og flot sang, som i virkeligheden, synes jeg, er bedre end internationale på den måde som sang. Ikke? Men jeg synes, den har jo fulgt mig hele livet. Jeg er vokset op i en familie, hvor der blev diskuteret meget politik, og har været med til 1. maj, og så synes jeg også, den har en smuk fortælling om, hvordan vi skaber et samfund for de mange, og ikke kun for de få, at vi sikrer os, at vi skaber et samfund, som er bygget op på den måde. Og ja, så derfor så tænker jeg, så kunne den godt være med her. Og så får jeg ikke at være alt for hård ved Tommy, så tænker jeg, så bliver det den her frem for internationale. Men jeg ved jo aldrig, hvor viralt det går, at Tommy står og synger internationale her på Nationalmuseet. Så det, du får den mere poetiske variant i hvert fald. Ja. Nu kan man jo høre, også hvis man læser ned i teksten her, at det røde flag er jo med i den her tekst her i både kamp, og også i mere fredelige stunder, om man så må sige. Hvordan synes du egentlig, hvor er vi, synes du, som politiker, vi er? Er vi i en kampsituation i dagens Danmark, eller er vi i måske mere sådan en roligere periode, måske rigtig over at bruge? Jamen jeg synes, for mig er det her ikke kun en historisk sang, selvom den selvfølgelig har et sprog, som man ikke, man måske ikke ville have skrevet den helt på samme måde i dag, men nej, jeg synes, der er masser at gøre. Vi har jo haft en situation, hvor uligheden har været stigende i mange, mange år. Også under den tidligere socialdemokratisk ledede regering. Og det er på tide at forvente den udvikling, synes jeg. Og vi har meget travlt med at få lavet en hurtig grøn omstilling, som kommer til at koste mange penge, og hvor vi skal sikre, at det ikke bliver dem, der har mindst og tjener mindst, som skal betale regningen for det. Og så synes jeg også, det er vigtigt, at den øgede fattigdom, som vi har set, at det synes jeg altid ikke, vi kan være bekendt. Danmark er et så rigt land, og vi er kun blevet rigere de sidste mange år. Og alligevel så har vi set, at der har været forringelser på kontanthjælp, dagpenge, førtidspension, sygedagpenge. De mennesker, som har det sværeste og som har mindst i vores samfund, de har skulle betale regningen for blandt andet for finanskrisen. Så jeg synes, at jeg synes ikke kun, det er en historisk sang. For mig er det en meget nutidig sang. Og vi synger den også tit, ja, i Enhedslisten. Ja. Men skal vi så ikke i fællesskab rejse os op og synge, når vi ser et rødt flag smælde? Thank you.
Så bliver vi stået. Ja. Det er en af den slags bloddryppende sange, som ikke er politisk korrekt at synge mere. Ja. Åh ja. Men det her, det er jo et tydeligt eksempel på, at sådan en sangduel jo her jo netop enten kan ende med at gå viralt, eller også sådan noget, skabe sammenhold. Ja. Hvis vi sang den version, som du kender rigtig godt, så tror jeg, det ville gå viralt. Så det, men ikke på den gode måde. Jeg tør ikke spørge til et eksempel. Nej, vi går videre. Inden vi tager lige den sidste sang, så har vi et spørgsmål fra salen hernede. Må du gerne. Der er bare ikke mange ting, der rimer på skattestop. Og udover skattehop. jeg synes jo helt ærligt, det er et meget fint spørgsmål. Jeg kender den ikke, jeg har hørt nogen, og ved også, at nogle gange bliver sådan er kapitalismen sunget, men det er jo sådan ironisk sang på det, ikke? Fordi den er ikke særlig, den er ikke særlig opløftende. Men jeg synes jo, at mange, når jeg kigger i højskolesangbogen, så synes jeg, at der er mange sange, jeg synes egentlig sådan udtrykker, sådan det liberale, og man kalder det også noget af mange af trådderne i mit parti for højskolevenstre, ikke? Så jeg synes faktisk, der er mange af det, der har, hvad skal man sige, kærligheden til Danmark og kærligheden til friheden, og står meget stærkt på det, ikke? Så jo, det gør det, men ikke på samme måde med en klassisk sang, der altid bliver afsunget med en blå fane, det har vi ikke. Altså det, så ellers havde vi sunget den. Ellers kender jeg det ikke endnu, jeg har været her i et år, ikke? Så kender du en, hvis du skulle nævne sådan en borgerlig slagsang? Nej, jeg kender ikke en eneste. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg ville ønske, jeg gjorde, men det gør jeg altså ikke. Jeg tror ikke, I har nogen, Tommy. Nu tænker man jo sådan, når man bevæger sig sådan et sted herinde i den her verden, ikke? Var det bare nemt at være venstreorienteret, ikke? Jeg har fået sang. Ja. Det er der. På trods af den jo meget hjertelige stemning heroppe, så skal vi alligevel en sang videre med næste sang. Og der har jeg lidt, det er den fællessang, som I jo har valgt i fællesskab. En meget, meget smuk sang, som de fleste af os kender. Jeg elsker den brogede verden. Men der er alligevel et centralt ord i den her sang, nemlig ordet kamp, som vi også har set nogle af de andre steder. Og når Kålund skriver, kamp må der til, skal livet gro, er kamp løg for daglig brød, men kamp for frihed i liv og tro, til evig stillstand er død. Altså, nu har jeg jo sådan set spurgt jer tidligere, men I får nu lov at uddybe. hvilken kamp er den vigtigste at kæmpe i dag? Rune, vi kan starte med dig. Det må være at få stoppet klimaforandringerne på en ordentlig måde, så regningen ikke bliver sendt til dem, der har mindst. Så altså, hvis ikke vi får stoppet de klimaforandringer, så er det ligesom svært at komme i gang med noget af det andet på en ordentlig måde. Så det tror jeg vil sige. Jeg er enig. Men det skal så ske på en måde, hvor det ikke bliver en ligesom en vandmelon, der er grøn udenpå og rød indeni. Fordi jeg kan godt være bange for, men jeg tror, vores afsæt til at gøre det her, er vi helt enige om at sige, det er det vigtigste problem, vi står med. Men jeg vil gerne gøre det på en måde, hvor vi stadigvæk har en høj grad af frihed, hvor vi stadigvæk giver plads til, at virksomheden kan få lov til at udfolde sig, uden at vi skal bestemme præcis, hvordan det skal være. Men vi skal tage ansvaret på os, når vi kigger på, hvad der er sket sådan med erhvervslivet de sidste, altså store virksomheder som Mærsk, Arla, Danish Crown, virkelig sådan melder ud og tager ansvaret på sig. Så kan det godt være, at os politikers ansvar bliver lidt at passe på, at vi ikke står i vejen. Vi har afgiftssystemer, vi har nogle strukturelle ting, vi har ikke kunnet levere grøn energi nok. Og det skal vi helt klart tage på os. Men vi skal passe på, at vi ikke kommer over og skammer os over det, vi har gjort mod jorden så meget, at vi pludselig forbyder en masse ting, som vi ellers gerne vil kunne.
Så vi skal huske friheden i det her også. Men enig med Rune, det er det største problem, vi står med. Ja, jeg ved, at vi, der er jo travlhed her hos de herrer her, så vi er nok derved, at vi skal til at synge den sidste fællessang, som Tommy Ahlers og Rune Lund jo har valgt i fællesskab. Jeg elsker den brogede verden. Tusind tak, fordi I mødte frem. Jeg er herude i salen, og tusind tak til Tommy Ahlers og Rune Lund for at ville dedikere deres tid her på Nationalmuseet i en ellers travl valgperiode. Vi har en lille erkendelighed til jer. Lidt Nationalmuseet øl. Det er altid godt efter en travl valgdag. Tilbage der bare. Tilbage der bare at sige, at vi har ny debat her igen kl. 16, hvor emnet er kærlighed til kloden. Og der er det med Jesper Theilgaard, Teresa Scavenius og Morten Fischer Mortensen. Tak for nu.